Okay, boys. Nu har vi overrasket to, og jeg tænker, at vi skal finde en tredje. Og her har jeg faktisk en god idé. En, der virkelig har gjort noget for os i år. Og altid været der til hjemmebanekampe og udebanekampe. Jeg synes, vi skal give noget tilbage til vores cabro. Som måske står og fryser lidt her i vinteren. Så måske nogle vand, der kunne være en god idé. Og jeg har en idé også. Halspastille for halsen, så han kan stå og skrike. Ja. Så tænker jeg, at jeg har set nogle billeder, hvor han kun har en gammel Østnordsland trøje på. Så jeg føler, at vi skal skaffe en ny trøje til ham. Jeg starter godt med halsbasillen. Jeg ved godt, hvor jeg kan finde den. Bingo. De gamle har det nu. Jeg skal nok sørge for resten. Jeg ved også, hvor han arbejder. Han arbejder på en lækker italiensk restaurant på Ilium Rooftop. Så skal vi ikke bare komme afsted? Ja. Hvor har vi ham? Goddag, goddag. Oj. Hvad så, chef? Alt godt? Ja. Det er godt med dig? Ja, det er top. Jamen altså, de har lukket os med på Eden Rooftop for at give dig et lille matchkit, ikke? Til matchdag. Tak. Du kan selvfølgelig lige åbne, hvis du har lyst. Du har for handsker, ikke? Når det bliver lidt koldt i de kolde vintermåneder. En kamptrøje selvfølgelig, med det yndlingsspiller forhåbentlig. Og så lidt lakke rol til halsen, ikke? Når det begynder at blive lidt koldt, og du har råbt meget deroppe. Så det håber vi, du bliver glad for. Tak for det. Selvfølgelig. Og tak for at hjælpe mig og støtte mig det hele. Åh, tak for støtten, ja. Skal du have en pizza, mand? Ja, selvfølgelig. Hvis du laver den. Skal vi ikke bare have en margarita, eller hvad? Ja. Der skal jeg selv. Marat. Kolar. Oj. Hold da op, mand. Højelse, tak. Det er glemt, ja. Tak for det.